Hej med jer, mit navn er Rasmus Byriel Andersen. I dag der skal jeg vise jer appen Aurasma, og det er jo en fantastisk app, og det er noget, jeg har set frem til rigtig længe faktisk. Aurasma, den kan, det er simpelthen en app, der leger med det her AR, altså Augmented Reality. Det den kan, det er, sådan, for at fortælle ret hurtigt, at du kan lægge billeder og video ind i et billede. Og det kan godt lyde lidt abstrakt, men jeg prøver at vise det lige om lidt. Den er gratis, og den kan hentes både til Android, og der også til Apples iOS devices. Sådan her ser den ud. Jeg kan ikke lige huske, om når man går ind og søger på den her, om den kun er lavet. Når man skriver her, Aurasma, og siger søg. Jo, den kommer her. Den ligger her, simpelthen. Fint. Når du har hentet ned, så trykker du åben. Meget fint. Den spørger dig nok lige her i starten, om du har lyst til at om det må bruge dine billeder af de her ting, eller den spørger om et login. Og man kan faktisk lave hvilken som helst login. Man kan bare lige udfylde de her ting. Og login kan man faktisk er fint at have med, fordi når du har lavet login, så kan du bruge den på de andre iPads i huset, der hvor du er. Og det betyder så, at de ting, du gemmer og scanner, den kan de andre iPads også genkende. Og det er egentlig meget smart, så husk det login, du laver til din iPad, eller iOS, hvad hedder det, til din Samsung. For den er meget god at have senere. Det viser jeg lige. Men sådan ser den ud, når du åbner den op, så er det bare en helt almindelig scanner, ligesom så meget andet. Og så kan du scanne billedet her, men lige nu er der ikke noget i billedet. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lægge ananasen ind i det her billede. Så det gør jeg ved at trykke hernede i bunden på pilen. Og her der kan jeg vælge nogle ting, der ligger på Aurasmas side, man kan bruge. Men det eneste, jeg skal bruge her, det er, at jeg skal trykke på plusset nede i bunden. Fordi jeg vil gerne lave mit egen. Så plus. Og så nede i bunden igen trykker jeg på device. Her der ligger nogen, jeg har lavet i forvejen. Jeg trykker lige her på pinden, og så sletter jeg lige den der. Okay, fordi det er den, jeg skal lave, ananasen. Det jeg gør nu, det er, at jeg trykker på plusset op i højre hjørne. Og så spørger den, om jeg vil tage film eller billeder fra fotoalbummet, eller jeg vil få kameraet. Jeg trykker på kameraet, fordi jeg vil gerne filme noget nu. Så spørger den nok lige, om det er ok, og så siger man ok til det. Og så siger jeg, at jeg filmer her. Det var ananasen, men det var ikke den rigtige. Men ananas starter også med A. Så trykker jeg på sluk her. Og så siger jeg, brug video. Og så siger jeg, ananas. Og så siger jeg, finish. Nu har jeg lavet min video, og så vil jeg faktisk gerne lægge den ind i et billede. Så jeg trykker på ananasen igen. Det var ananasen, men det var ikke den rigtige. Det var rigtigt. Så trykker jeg ned i højre hjørne på select. Og så kører jeg hen over mit billede her, for nu vil jeg gerne lægge ananasen ind i det her billede. Jeg skal lige se, om jeg kan ramme den rigtigt. Nede i bunden, der kan I se sådan en, der kører frem og tilbage. Den skulle helst gerne være grøn. Hvis den ikke er grøn, så den har den svært ved at genkende billedet. Så vi prøver lige at se, om vi kan få den over i grøn. Det ville jo være fint. Det kan være, at vi skal nøjes med gul. Vi prøver lige at se, hvad den siger. Det var ananasen, men det var ikke den rigtige. Nu prøver vi at se, om det virker lige om lidt. Jeg trykker på højre, nede i højre hjørne. Det var ananasen, men det var... Og så... Her kan jeg vælge, hvis jeg gør den public, så kan alle andre også se den. Hvis jeg laver det for andre institutioner, for eksempel, en opgave til dem, så kan jeg trykke public, og så kan de
så kan de gå ind og printe de her ting ud, jeg har lavet, og så kan de scanne det. Jeg holder det lige privat, så jeg skriver bare navn. Så skriver jeg ananas, og så siger jeg finish. Og så skulle det gerne være sådan, at når jeg kører henover, nu forestiller man sig, at den hænger ude på en væg. Hvis jeg trykker to gange, så bliver den stor, og så kan jeg bevæge iPad'en, som jeg har lyst til. Hvis jeg trykker to gange igen, så går den ud. Men nu har jeg jo lavet nogle andre opgaver. Så her der har jeg sagt agurk. Det er stadigvæk noget, der starter med A. Fordi det var det, opgaven gik ud på. Så prøver vi at tage den næste, for at se, hvad det er. Det var den rigtige. Der var den. Godt gået. Prøv at fortælle, hvad for en farve A'et har. Så her der er opgaven, at børnene skal fortælle, hvad farve A'et har. Og i det her tilfælde er den røde, og det kunne være en opgave, man laver. Det er jo bare at bruge fantasien. Der er masser af muligheder. Som sagt kan man trykke to gange, for at gøre den stor. Man kan også tage et billede af den her, ved at trykke ned i bunden. Det tænker jeg er ligegyldigt. Men det er sådan lige sådan, sådan som appen den virker. Jeg synes, det er fantastisk, fordi jeg ser allerede en masse spændende opgaver og ting og sager, man kan lægge ind i billeder. Jeg har også tænkt lidt, fordi jeg ved, der er en institution, der har arbejdet lidt med den her ude fra Frederikssund, hvor man bruger det her koncept, der hedder den gyldne stol, eller hvad hedder det... Hvad er du god til? Der hænger nogle ansigter og nogle børn på væggen, og så når man scanner billederne. Hvis man scanner Magnus for eksempel, så siger de, at Magnus' venner, hvad Magnus han er god til. Og det er en god måde at være opmærksom på, hvad hinanden er gode til, hvad især. Og det kan også tit skabe nye legerelationer, hvis man har fælles interesser. Alt efter, hvor meget pædagogen vælger at ligge i arbejdet. Det var bare lige en tanke omkring, hvordan man kan bruge den her app. Jeg håber, det var brugbart. Kan I have en rigtig dejlig dag. Hej hej.